Helleboer? Ja? Marts måned spiller? Nej! Er dine trænerkollegaer, som har gjort det bag dine rygsterne, at du kunne undgå at optage det her? Lad mig lige hurtigt læse op. Helleboer er månedens spiller for Jyllandsserien i marts 2016. Det er han, fordi han udvist et stabilt højt niveau gennem hele måneden. Han er direkte involveret i mange af vores scoringer i form af assist og mål. Ydermere formår han altid at holde humøret højt og viljen, også selvom den sidste aflevering eller dribling misser. Stort tillykke, Helleboer, med prisen. Du fortjener det. Tusind tak. Så er du sådan, der er lidt lækkert her den her måned her. Det er sådan lidt ekstra den her. Nej. Sport igen i IKAST. De har lige doneret mig sådan en trackmåler her. Indbygget ur, hvor der er en måler i, hvor du kan måle, hvor meget du løber. Hold da kæft, man kan vise over 15 km. Det tænker jeg godt, den kan. Ja. Og så har bare en Herning også lige sponsoreret med sådan en rigtig, rigtig lækker taske her. Nej, tusind tak. Tusind tak, Jesper. Stort tillykke med det. Mange tak. Kanon.